Velkommen til Lines køkken. Line vil i dag demonstrere, hvordan man laver... Det ved jeg ikke. Æggemad. Jeg har ægkage, og det har jeg allerede kastet ud. Det er i det her. Vi samler det hele op, og jeg skal trykke det nærmere. Sådan. Så gør det der. Så rører man rundt. Så får man rigtig dejlige fingre. Kan jeg vide, hvis man nu kommer med på det hele hurtigt, kommer vi ud, så bare bruge den. Det tror jeg, man kan. Du kan jo prøve. Nej, tak. Så nu står der lige. Det er så fint. Så åbner man. Syltesøjet har jeg. Det er lidt for godt. Ej, du tager sgu en ske. Lige der nødt til at lukke døren for at skjule bevismaterialet. Hun har myrdet en lever. Myrdet lever. Ja, det kan godt fuck det er koldt. Man blander syltetøj og madkulør og æg. Eller kom det med til det røde. Ja. Der var rigtig, rigtig godt rundt i det. Det er en god idé at udføre det her nede i en vask. Ja. Så ikke så meget rent. Fuck, det er koldt. Kommer så lige noget varmt vand i, ikke? Og sådan, så fingre de kunne jeg ikke. Desværre er risk for at komme varmt vand i, altså det svømmer væk. Ja, det kan da meget. Så tager man bare igen. Så gør man så lige sådan her, ja. Det er sådan noget bræk. Ligesom den... Du smager bræk. Ligesom den der ansigtsmaske, vi lavede, ikke? Du smager bræk. Skal vi finde fingrene igen, så vi kan have det der på vores fingre, når vi skal åbne det næste. Og prøv at være med at hælde prøv at være med at hælde hele sæben ud, ikke også? Ja. Prøv at være med at hælde det hele. Det var altså ikke med vilje. Ja, det ved jeg da godt, det ikke var, men fuck nu det. Det tror ret godt, det gør det ikke. Hvordan? Skal vi se videre. Line kommer tilbage efter sit toiletbesøg. Nå, jeg er tydeligt. Sætter vi lige så stille ud den her. Ej, det er for ulækkert. Så har vi kun jordbær nok. Jo, det er det klamt. Jeg skal aldrig nogensinde have jordbærmarmelade for køkkenet en gang. Men Line samlede jordbærmarmeladen op og satte det igen, fordi hun ikke kan finde ud af at tage en ske i første omgang. Du er godt klar over, det her det er bevismateriale, hvis du spørger efter, hvad der smager af marmeladen. Det er jo ikke. Jo, for jeg kan jo vise det. Det gør du ikke, du har sendt mig til. Nej, jeg filmede det bare. Ja. Så det sidder chokolade, noget jeg gør. Det er chokoladedrys. Ja. Så rører man det rundt, så bliver det sådan. Jeg kan se, der klumper i. Vil du have en klump? Nej, tak. Ja. Jeg kan ikke finde æggene mere, men det er en kage, vi er i gang med. Det er lækkert. Oh, what's your name? What's your name? Det her, det skulle så forestille en kage. Jeg synes personligt, det ligner, at det ligner sådan indtaget lort blandet med blod. Ja. Det er jo en ulækker tankegang, du har. Ja, men det ligner det altså. Skal man ikke nu dag? Nej, ja. For jeg skal ligesom også have noget knas i. Æggekage knas. Ja. Så er der knas i også. Det er herligt, det her. Jeg tror også, vi skal bevismaterialet nu, inden der kommer nogen. Nej, du sender til mig først. Mhm. Jamen sådan her, jo. Så gør man rent samtidig. Så hælder man en masse sæbe i sin æggekage. Ja. Og så smider man det bare ud. Godt så. Du får bare stoppet vasken af det der, Line. Nej, jeg stopper ingen vask. Så regner du mig for. Okay, hej hej.